Altså, har du fundet noget mere? Der er ikke en skid, du... Oh, fuck, der er en skudder, Fuck, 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 fuck. Hvorhen er du? Han har en shotgun. Det kan jeg høre. Jeg ikke, hvor du er. Hvorhen? Shit. Jeg ved det ikke. Er du inde i byen? Er du ikke inde i byen? Altså, er du i byen? Er du løbet ud? Hvad er det, når man snakker til folk? Hold tab ind. Fuck you! Er du død? Nej, jeg er ikke død. Er du i byen? Er du uden for byen? Jeg er på vej ud af byen. Held og lykke, Steph. Fucking hell. Har han skudt dig? Nej, han har ikke skudt mig. Han har en shotgun. Fuck, man. Okay, jeg kan se en zombie løbe hen imod, hvor skuddet kom fra. Ja, that would make sense. Er du løbet ud af byen den vej, vi kom fra, eller? Nej. Modsat vej, vil jeg sige. Jeg prøver ligesom, jeg var lidt langt afstand og prøver at kigge ind. Jeg kan finde ham. Hvordan så han ud? Han havde... Han lignede en bandit. Han havde sådan en bandit-ting på. Åh, er det ham? Eller er det en zombie? Han løber rundt i udkanten af byen. Ja, han sagde, hi guys, og han ved godt, vi er to. Og så skød han. Han skød først, og så havde han ikke ramt, så sagde han, hi guys. What a bitch. Kan du se mig løbe rundt i udkanten af byen? Nope, ikke umiddelbart. Er du op mod den der lade? Lade? Er du løbet op imod? Der er faktisk en grønt hus. Jeg er ikke på nogen lade. Hus. Fuck man, jeg har løbet hele vejen rundt om byen. Jeg ved ikke hvor du er. Jeg ikke kan finde dem om. Altså, du er uden for byen, ikke? Du er ikke i byen længere. Jeg er udenfor, lige udenfor. Jeg kan kigge ind. Du kan ikke se ham endnu. Nej. Jeg tror faktisk, jeg er der, hvor vi gik ind. Så det er starten. Så der er... Ja. Jeg lød hele vejen rundt om byen nu. Åh, jeg kan se dig. Du løber på vejen, ikke? Nej, jeg løber ikke på vejen. Og du løber ikke på vejen. Mig. Oh, fuck. Hvordan ser han ud, ham du så? Grøn taske, tror jeg. Rød. Så han har sådan en... Eller andet på ham, der er rødt. Ja. Rød hat eller sådan en grøn taske. Åh, oh, der er en anden en. Er det dig? Ja, det er mig. Er du? Jeg kan løbe ind i byen nu. Jeg er til din højre. Okay, han er den vej, jeg kigger nu. Det er bandit! Kom, lad os gå den her vej, mand. Lad os bare... Det er bandit! Vi har ikke noget at angribe ham med. Medmindre vi bare skal tage vores fucking økser. Så. Det kunne godt være, han kun havde to skud. Han skød ikke mere. Han har kun shotgun. Han har kun shotgun. Han står derude til højre. Vi would chop ham. Han står på marken. Kan du se ham? Han står med ryggen til os. Skal vi choppe ham? Ja, mand. Skal vi give det et forsøg? Good luck, Martin. Han står lige der. Hvor er du henne? Og der. Steffen? Ja? Min mikrofon sidder fast. Sådan. Okay. Okay, jeg er klar. Okay, han løber... Han har sit gevær i hænderne. Det tyder ikke så godt. Gid vi havde nogle våben, mand. Bare lige mosen ham. Jeg skulle bare have ét skud. A perfect shot lige her, hva'? Ja, prøv at se det der, mand. Ej. Hvad siger du, skal vi gøre forsøget, eller bliver vi bare nakket og dør? Han kan ikke nakke os begge to, er vi enige om det? Altså ikke hvis vi angriber samtidig. Hvis vi angriber en af gangen, kan han godt. Ja. Men til gengæld, vi skal løbe udenom, fordi nu kan han se, altså, du ved, han har advantage. Så han kommer tæt på. Ved du, hvad jeg mener? Ja.
Vi er nødt til at få ham et åbent sted, så vi kan løbe fra en skud. Jeg kan se ham. Han løber videre. Han løber videre? Ja. Hvor fanden er du henne? Der. Jeg følger efter dig. Har du stadig øjne på ham? Ikke lige nu. Oh, jeg kan se ham. Nu står han og sigter. Han står og sigter. Hvor er han? Lige foran mig. Lige foran mig. Hvad sigter han på? Det ved jeg ikke. Men hvis jeg får muligheden, han står og skåber en by. Og prøv at se her. Jeg håber, han ikke har lyd på. Kom nu. Kom nu. Ja! What the fuck? Hvad fanden skød? Så er han død, mand. Okay, tag lige hans våben, Martin. Han har masser af 9 mm rundt der. Han har fandme mange ting, mand. Ups. Okay, han har også våben til den der. Tag hans B95 gevær. Ja, jeg skal lige have... Jeg har våben til han, eller jeg har skud til hans gevær nu. Jeg kan give dem bagefter. Ja, swap. Den der. Okay, har du fået hans våben? Ja. Så prøv lige at...